Ja, vi står her på loppemarkedet i Østerulslev, og vi er sammen med krejleren Kim Bat Aalborg Nielsen, og han vil gerne lige fortælle lidt om, hvad det er, vi sælger her i dag, jo. Nej, det vil jeg faktisk ikke. Jo. Det der faktisk er nemmest ved det hele her, det er, at vi transporterer alle opsagerne. Lige den derovre, store lærbil der. Og så stiller vi dem rundt her på pladsen. Så vil du lige kigge. Og kæft, en dejlig plads. Hva? Ja, det må jeg sige, det er en dejlig plads. plads. Ja, det er en ret dejlig plads. Jeg har ikke fyldt mig over på det 90 der. Og så er det jo, vi har en krammer. Ligger derovre. Der skal vi gå og snakke. Så går vi lige over sammen med krammeren. Hvad krammer? Ja. Hvad sagde den, mand? Hvad er der nogen, skal I købe noget? Så skal du have det. Det kunne jeg fandme lige godt trænge til. Skål. Det er det, vi gør her på markedet. Vi sælger. Vi sælger, men vi tilbereder dem først jo. Vi skal tilberede det. Ja. Og det gør vi med mos. Med mos jo. Hvor lang tid skal sådan en sofa have, før den skal sælges? Det er jo en ret langvarig proces, vil jeg sige jo. Ja, jeg vil jo sige, det er en lang proces. Ja, det er det. Så der vil jeg skal man måske lige skyde ind, at det tager lidt tid jo. Altså, jeg plejer at sende Åge en tur til Karleby. Ja. Så kører jeg sgu lige en tur til Karleby på min skateboard jo. Ja. Ja. Og hvad så når Åge han kommer til Karleby? Hvad sker der så? Ja, men så stopper jeg jo med at køre på det skateboard jo. Så er det så Kim her, så duber han jo. Han duber sofaen jo. Med mosen. I hele kørselsperioden. Det tager omkring, hvad tager det at køre til Karleby på sådan en skateboard? Men jeg plejer at sige, det tager... det plejer at tage afsted mellem 10 minutter og 40 år. Ja, det er lige det omkring. 40 år er jo ret lang tid jo. Ja, men det er også lang tid, vi har ved om at sætte det her op jo. Det er også en ret langvarig proces, det er det sgu. Det har jo taget os. Det har jo faktisk indtil videre taget os. Stå lige i 1922, vi startede med at begynde at sætte op her. Hvornår var det, vi startede med det der? Det var i 1922. Ja, 22 er det rigtigt. Så startede vi med at sætte op her, og vi er først lige ved at være færdige. Vi har bygget om et par gange, har vi bygget om undervejs, men... Ja, vi bliver nødt til at flytte det også nogle gange. Ja, udvide også lidt jo, fordi de blev ved med at læse af jo. Altså eskimoerne, de kom jo, det er jo pis, de læser af eskimoerne. Men nu sådan en sofa, I sidder i der, hvad plejer jeg til for sådan en sofa, der er blevet dubbet der i 40 år? Ja, nu er den jo, du har set, en nysløvsud jo også. Ja, den så tager vi lidt ekstra i hvert fald. Ja, det plejer vi, ja, hvad, 1 million? Ja, det er 1 million, ja. Det er ikke helt ved siden af i hvert fald. Og de bliver solgt. De bliver revet væk. Det er... Der har vi poolbord jo. Ja. Det er sgu meget godt. Det er meget godt. Det er meget nogle kugler. Jamen, Ja, er det nok? Men hvor lang tid er det, I har haft det her poolbord stående egentlig? Ja, vi plejer at sige, det er et sted mellem... Hvornår var det, vi fik det? 60 år siden eller sådan noget. 60 år jo, det var lige der omkring, det var jo lige efter krigen jo. Der kunne man få dem billigt, lige fra Dresden. Ja. Det var godt nok delt i 100 stykker, men vi har limet det fast, vi har limet det med en god gang lim, så... Ja, og så havde vi tilfældigvis et par, kan du se herovre. Ja. Vi kigger på nettet. Det er en af vores gamle fodboldmål. Vi lige har brugt det også. Ja. Det er rigtigt nok. Det er noget, vi har fået Peter Smeichel. Men nu er I er jo ikke ene om at stå her jo. Der er jo andre mennesker, der hjælper jer med at sælge de varer her. Nej. Det er kun os. Det er noget, vi klarer vi selv. Ja. Det klarer vi selv. Nå. Der er nogen, der henter sagerne for os, men vi må ikke køre. Nej, det må vi ikke. Vi fik taget dem. Vi havde engang kørekort, men... Vi skulle til Düsseldorf og hente nogle kugler til bordet, men du kan se, vi nåede aldrig det. Vi lå dårligt over grænsen, Så blev vi taget. Men nu er sofaer og poolbord, det er jo ikke det eneste, I sælger jo. Jeg har en dejlig seng lige herovre. Har I en dejlig seng? En rigtig dejlig seng. Den her. Den sort der. Og det er jo en af de senge, der man sover uden madras på. Ja. Det sover man ikke. Man bruger ikke madras. Det gør man ikke. Man bruger... Der er faktisk, hvis
du øver dig lidt, så ligger du i samme højde, som hvis der lå en madras på. Du ligger bare flyet. Så det er faktisk, det er en svæveseng. Ja, men Ja, det er fordi, det vi kan man bruger godt jo, man kan ikke se dem godt nok, men vi bruger atomer jo. Så Atomer? vi har atomer, som vi kaster ud jo, og så ligger man på dem. Og atomer, det er ikke farligt at ligge på. Altså, Jeg kan godt krible lidt i ryggen for røven. det kan godt være, man kan, altså, jeg plejer at sige, atomer, og dem kan man godt lægge på. Det kan Ja, man det vil jeg godt. også godt. Der vil jeg godt lige skyde ind og sige, at atomer, dem kan du faktisk godt lægge på. Og det kan man godt. Det kan man faktisk godt. Og nu har jeg jo hørt, at atomer skulle være rimelig farlige at sove på og indtage også. Indtag, altså vi sover jo bare på dem. Vi sover jo på dem jo. Der vil jeg jo så også lige sige igen, at vi sover bare på dem. Vi sover bare på atomerne. Det kan jo godt være, Rulle, hvis man lige, mens man sover, at man måske lige drømmer et eller andet, og så man lige får slugt en atom, jo. Det ved man ikke jo. Der skal man måske lige gå ud, du ved, næste dag det, og lave den der i spejlet, du ved der. Lige se om... der ser en atom på tungen. Ellers, Men så hvis skal der kan se en lille atom, så skal du bare ud og have et glas saltsyre. Ja. Men I siger jo her i dag, at I sælger jo simpelthen alt. Og det har I gjort lige siden 1922 jo. I sælger alt. Så hvis jeg nu siger, at jeg godt kunne bruge en kniv, en Stanley kniv, er det så noget I har? Det går vi lige over og kigger på. Jeg skal lige snakke med Stanley først, men så må vi se på det. Ja, vi finder... Og det er også en Stanley kniv, er det noget I har også? Ja, men du har jo filmet lidt rundt. Vi har jo alt der, hvis du også skal ud og fisk. Så med ud og fisk. Og vi har dem her. Sådan en kniv er faktisk ret farlig at have liggende. Nej. Hvad vil du sige? Sådan en kniv her? Den er ikke farlig. Nej, for søren. Nej, den er ufarlig. Den skal man bare bruge. Der sker ikke noget med det, du. Det gør der ikke. Så har vi også... Der er øl jo. Der er lidt på lager. Der er øl på lager, hvis det er. Altså, så har vi lige sådan en ramme her, du. Det er sådan en gammeldags 6-pack, jo. Jeg har jo hørt, at sådan nogle krammer, de drikker jo rimelig meget. Nej, vi smager bare på det. Det er ondt ryg, det er ondt ryg. Det er bare, vi smager. Vi smager på det. Ja, på det, du. Skal vi se, for eksempel den her, ikke? Det kan man måske lige se jo, at den er holdbar til den 1. juli 97, jo. Så meget drikker vi heller ikke. Nej. Nej, vi smager bare på det. Vi smager på det, du. Så det... Men jamen, jeg tror, jeg har fundet ud af, hvordan krammerlivet det fungerer her i Østulslev. Jo. Jo, okay. Stille og roligt, det er stille og roligt. Så og hvis der ikke er mere, jeg har lyst til at sige... Nej, men det er jo bare dig, der spørger hele tiden. Så bliver vi nødt til at svare jo. Spørg, hvordan går du? Så bliver vi nødt til at svare jo. Til os. Vi bliver bare nødt til at svare. Vi svarer du. Det er det, vi er bedst til. Vi svarer du.